Sid ned i en behagelig position på en stol. Giv slip på alle tanker, bekymringer, forstyrrende følelser. Ret i stedet for opmærksomheden imod kroppen. Mærk kroppen. Du sidder der placeret på stolen. Mærk fødderne og fodsålernes kontakt til gulvet. Mærk benene. Stolesædet, som bærer hele din vægt. Mærk armene, overkroppen. Mærk ryglænet, som støtter ryggen. Mærk skuldrene, nakken, halsen og hovedet. Mærk hele kroppen på en gang. Prøv at blive opmærksom på, om der er nogle spændinger eller ømme områder. Hvis der er, så slap af det pågældende sted. Læg også mærke til, om der er nogle tanker, bekymring eller forstyrrende følelser, som presser sig på. Hvis der er, så lader tankerne, bekymringen eller de forstyrrende følelser passere. Lad være at gå ind i det nu, derved give dem mere opmærksomhed og energi. Vend i stedet for opmærksomheden imod vejrtrækningen. Bliv opmærksom på hele vejrtrækningsprocessen. Indånding af luften igennem næseborene. Udånding gennem næseborene. Lad vejrtrækningen være helt rolig og ubesværet. Træk vejret helt ned i maven. Helt rolig. Ubesværet. Dvæl et øjeblik ved vejrtrækningen. Følg opmærksomt indåndingen og udåndingen. Mærk nu igen hele kroppen. Mærk kroppen mere afslappet og afspændt. En behagelig tilstand. Mærk en øget tilstedeværelse. Et øget nærvær. Begynd så langsomt, gradvist at komme tilbage igen. Tag en dyb indånding og åbn så øjnene.